Lad nu være at spytte på os. Du skal ikke spytte det ud. Det skal drikke. Du har kun 2,5 minutter, Bjørn. Vil du have fri bare, eller ved du ikke? Kom nu. Du skal synge. Du synger ikke en skid. Hvordan får du det her? Du er der næsten, Bjørn. Ja, du er omkring halvvejs, jo. Det er ulækkert, det der. Du skal også drikke bajer bagefter. Jeg er ved at kaste op igen. Den er halvt tom. Ej, jeg brækker mig. Skal du ikke have fri bajer, eller hvad? Hvad tror du, jeg prøver på? Ja, så drik dig, du har kun 2,5 minutter. Hvor er det dårligt. Og så gennem din gummistrave der. Skal det hele med? Du ved det. Jeg går ikke til, jeg er ved at kaste op. Det er skravt på den der. Det er hardcore nok alligevel. Det går da ikke til spil i hvert fald, du sender den der video til dine. Kom nu, Pia! Ja, og der er stadig gået lang tid. Hvor alt det der hænger på kanten. Ej, okay, nu skal jeg have en ren i. Ikke rigtig, der kommer her i hvert fald. Stine vil elske det. Jeg skal ikke bare. Der er snart en stor kold bajer til dig. Syng, det skal ikke ud. Det skal ikke ud, det skal synges. Det skal synges, det skal synges, det skal synges. Det skal synges. Det skal synges. Der var vi synge det 3 gange, mand. Nå. Fuck, hvor er det ude her. Så, den der tår, den skal altså ned nu. Nu har du spyttet 4 ud. Den ud, vel? Det skal skraves, det der. Det er altså klamt. Fuldstændig, han har knækket en gang. Og han kan ikke bare holde den del. Ja, brækker du snart, Bjørn? Igen. Bjørn, kom nu. Du er ikke færdig. Ej.